Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. Hvad for en kanal? Jo, prøv en skat. Og det der, det var så min møgprovokerende kæreste. Vi har planer om at rulle det her gede marked op. Så ja, og i morgen skal lave en make-up her på, at vi ser så trætte ud. Vi var på arbejde siden i morges. Og næsten, ja, jeg kom hjem ved en 1-tiden, og du kom hjem ved en 15-tiden. Ja, sådan cirka. Ja. Så når rengøring og når støvsugning og også gulv og lidt oprydning. Ja. Godt så. Det gør vi. Godt så. Det her er der stået. Dit chokolade. Skal jeg bare lade det stå? Ja. Jamen, det er lige sæt. Min arbejdshøretelefon er til. Hvis du skal have solvand eller noget i aften, så sig lige til. Så går vi til vask. Ja, det kunne jeg så godt bruge. Jeg ved godt, der er køleskab fyldt med. Ja, men jeg har foroverført lige om lidt penge. Ja. Nu er jeg helt til Max, vi har. Nu er Tommy, han ikke må komme. Ja. Ved du hvad, jeg står der med grønne lejde. Jeg bruger det, heldigvis synes arbejde også, at det er positivt, at den skal bare hænge så op i en skabsskat. Hvor må jeg lige få min ring derinde i? Det er min jakke der. Jamen, hvad er det på? Lad være! Jeg gør ikke noget. Du er træls. Ja, det er jeg flyttet sådan. Ja, det siger du ikke. Og jeg dør nok også sådan. Ja. Tak. Du har udgang, hvornår? Fredag. Ja, jeg har på torsdag. Ja. Jeg skal købe noget skyllemiddel. Og så har jeg tænkt mig, her når jeg har 5 timers udgang på den 5. i 5. Så tænker jeg lige, at jeg tager en tur i normal og kigger. Ja. Så tænker jeg lige, at jeg vil vende min idé. Jeg ved ikke lige, hvor godt jeg kan fornemme den. Skat, nu er nederen. Jeg gør ikke noget. Jeg griner bare lidt. Du må ikke være i godt humør. Jo, bare vent dig til det. Det vil være trist at være i dårlig humør. Ja, især når jeg ved hvem. Det er når jeg nok sidst på aften. Det kan jeg ikke have været siden jeg er sammen med dig. Godt. Skat, jeg har vandsjæsket herovre med vandet. Da, og vanddukket den, giver du godt noget ved det? Fordi... Shit. Ja. Der var så bordet. Har du egentlig tænkt over, hvor længe vi har været sammen? Lige nu der har vi været sammen 14... Er du sikker? Falsk. Det var den sur, vi kom sammen. Altså, det er næsten det måned. Tiden går hurtigt. Ja, jeg synes stadig, det er lige i går, vi kom sammen. Ja, men jeg er dårlig til at huske på dagture, og der er altid været. Jamen, det må du blive lidt bedre til. Uha, alle de skibber, der jeg har fået af mine børns møder, fordi jeg ikke husker vores årsdag er nu. Okay. Så det... Det må være på i morges. Mm. Jamen, er det ikke op, eller? Jeg skal tage. Ja. Nej. Mm. Det til, jo, det er den store på badeværelset. Men det må du lige bære over med mig, at jeg ikke er så god til at lige at tænke over det. Mm. Sådan er det jo med os, men vi er ikke særlig gode til sådan noget. Det siger du? Jo, det siger jeg. Jeg er nok en af dem, der siger sin egen mening. Ja, ved du hvad, skat, det har jeg fandme. Tak, jeg vil gerne have den. Skal du den med ned til sækkesæt? Han har stadigvæk den store. Ind på værelset, han hygger sig med. 10 stille. Og hvad? Du får videre kommet, skat. Åh, oh, jeg kan lide det. Mm. Så er der ikke nogen ligesom mig.
Nu vil der i hvert fald komme. Nu er gulvet ryddet. Ja. Så tænker jeg faktisk bare, at det er det her rod her, vi skal fikse. Ja. Hans tobak er her. Ja, det er det vel. Lad mig se. Hvad dato har vi på? Torsdag den 21. Der er nok mange, der synes, at du ryger op for mig. Nå, det er da kun dejligt. Mm. Så får de der at se, at jeg godt kan finde noget at lave det. Mm. Utroligt nok. Mm-hmm. Nej, der er is på tilbud. Jeg spurgte lige Tony efter det der, vi snakkede om her sidst, nemlig. Ja. Om han ikke snakkede med dig, så lige der, hvor jeg sagde det, så siger han, jamen, hvad drikker hun? Så siger jeg, jamen, hun drikker en sukker. Ja. Jamen, så kører jeg den til. Fint nok, det gør du bare, så slipper jeg af. Mm-hmm. Og jeg har Pepsi Max, så de der... Ice tea eller noget andet. Hun har ice tea derovre. Ja, det har hun. I vores kiosk. Ja. Nede på kofferten. Jeg tænker, det bliver en uge, hvor jeg filmer lidt, hvad der sker i mit liv. Så jeg vender tilbage, når der sker noget nyt.